Velkommen til Status Finans. Vi giver dig her status over dagens vigtigste finansnyheder. Sent lørdag aften kastede Max Bank håndklædet i ringen. Banken kunne ikke leve op til Finanstilsynets solvenskrav. Natten til mandag bekræftede Sparekassen Sjælland dog over for Ritzau, at de efter aftale med det statslige skraldespandsselskab Finansiel Stabilitet køber de sunde dele af Max Bank og overtager 35.000 kunder. Max Bank er den første bank, der krakker under den seneste bankpakke 4. Det er specielt de store udlån til erhvervssektoren, der har kostet Max Bank livet. Bankens dårlige kunder overgår til Finansiel Stabilitet. Nye tal fra Danmarks Statistik viser, at dansk økonomi i øjeblikket har ryggen mod muren. Eksporten er de seneste 3 måneder faldet med 4,3%, mens importen er svundet ind med 2,3%. Chefkonsulent i Dansk Industri, Allan Sørensen, ser ingen nem vej ud af krisen. Krisen har været hård i dansk eksport, og vi har været lang tid om at genvinde det tabte. Vi har fortsat tabt 80.000 arbejdspladser som følge af eksportnaturen, og der skal mere gang i eksporten, før vi får genskabt det tabte job, siger Allan Sørensen til Ritzaus bureau. Hjælpen er dog på vej. Efter et halvt års forhandlinger indgik Pension Danmark og Statens Eksportkreditfond EKF i dag en aftale, der skal styrke dansk eksport. Aftalen betyder, at Pension Danmark stiller 10 milliarder til rådighed for finansiering af danske eksportordrer. Hjælpepakken sikrer, at udenlandske virksomheder kan låne til at købe varer hos danske virksomheder. Udlånet sker i samarbejde med EKF, der garanterer over for Pension Danmark, at lånet bliver betalt tilbage. Dansk vækst og dansk eksport hænger uløseligt sammen. EKF gør Danmarks eksportvirksomheder mere konkurrencedygtige, og med dagens aftale skaber EKF et nyt, stærkt værktøj til at understøtte fremtidens vækst, udtaler direktør for EKF, Annette Eberhardt, i en pressemeddelelse. Antallet af danskere, der misligholder SU-gælden, er stærkt stigende. Det viser nye tal fra Børne- og Undervisningsministeriet, som Politikken offentliggjorde i års. På blot 10 år er antallet steget med 56%, så antallet i dag er oppe på 57.800. I 2010 misligholdt danskerne SU-gæld for 3,2 milliarder kroner. Den seneste års stigning hænger unægteligt sammen med den økonomiske krise. Det er stadig svært for unge at få job, og dermed har de svært ved at betale tilbage. Girokortet til SU-gælden bliver betalt sidst, fordi det er den faste udgift, der er lettest at droppe, siger privatøkonomisk rådgiver Kim Valentin fra Finanshuset i Fredensborg til Politikken. Så et kig på dagens aktiemarked. C20-indekset lukkede i dag i et plus med 1,8%. Dagsordenen på aktiemarkedet var i dag i weekendens møde mellem den tyske kansler Angela Merkel og den franske præsident Nicolas Sarkozy. De offentliggør ved udgangen af denne måned en plan, der skal lægge låg på den europæiske gældskrise. En af dagens vindere på det danske aktiemarked var medicinalindustriens store spydspids Novo Nordisk. Tidligere på dagen gik der ellers historie om, at medicinalselskabet kan få problemer med væksten i fremtiden, fordi man sælger dyr original medicin, og firmaet kan blive presset af kopiproducenter, fordi mange sundhedssystemer i mange forskellige dele af verden har brug for at spare penge, og derfor ikke ønsker at købe dyr medicin fra netop Novo Nordisk. Offentliggørelsen af salget af nyt insulinmiddel i Kina, der hedder Victose, overskyggede dog dagens tidligere spekulationer om kopiprodukter. Novo Nordisk aktien steg 2,4%. Endnu en gang er det Europa, der sætter dagsordenen for de amerikanske aktier. De store amerikanske indeks åbnede i dag i store plusser. Grunden til, at de amerikanske aktier stiger så forholdsvis pænt fra start, skyldes nyheden om, at Belgien overtager hele kontrollen med den fransk-belgiske storbank Dexias aktiviteter i landet. Premierministeren fra Frankrig og Belgien drøftede søndag aften en aftale, hvor de to lande bliver aktionærer i Dexia, som fik en hjælpepakke under finanskrisen i 2008, og som nu er blevet offer for gældskrisen i Europa. Belgien har tilbudt 4 milliarder euro for den belgiske del af banken. Endvidere vil Belgien, Frankrig og Luxembourg give banken garantier for 90 milliarder euro, oplyser Reuters. Det var alt for Status Finans denne gang. Vi vender for lidt tilbage.